Nej, vi kan ikke lave det videre den her vej. Åh nej, vi skal lave poolen meget mindre, hvis det skal være en pool den her. Hey, alle sammen, det er den mærkelige el her. Ja, jeg vender bagdelen til jer. Vent. Der var jeg. Det er meget mærkelig el. Der var en, der sagde, at jeg skulle bruge det som introen til min næste OP Prison video. Så det er hermed gjort. Tak for det. Lige nu render jeg rundt ude på mit plot. Og i dag har jeg tænkt mig, at vi rent faktisk skal se, om vi kan finde ud af at sætte det her shopfees ordentligt op. Eller i hvert fald bare lige se, hvordan man sælger ordentligt. Jeg har fået en masse gode kommentarer. Nu skal I se her, venner. Nu sætter vi lige en kiste op her. Så kan vi lige se, om vi kan finde ud af det. Det vi skal gøre, det er, at vi skal skrive vores navn. Den mandige el. Sådan der. Og så skal vi simpelthen skrive, hvor meget de skal købe. Lad os nu sige, at de skal købe en. Og hvad skal den koste? Der kan vi skrive, den skal koste for eksempel 100 monitors. Og det, de skal købe, det kunne så være en iron block. Sådan der. Lad os prøve at se. Er den sat rigtigt op? Shoppen er lavet korrekt. Så gør vi sådan der. Ind med dem. Skal vi se, om der er nogen, der køber det? Tjener vi nogen monitors på det her? Jeg ved det ikke. Ja, de køber Iron Blocks. Det virker, venner. Jeg kan finde ud af det. Så nu kan vi rent faktisk sætte en rigtig shop op. Åh, det bliver så godt. Og der er nogen, der er herinde. Nu skal vi se, om folk de rent faktisk kan komme ind uden at dø. Men jeg har rent faktisk lavet lidt hernede. Nu skal I prøve at se. Ja, nu skal I prøve at se. Skal folk med ned? Skal jeg lige lukke? Sådan, ja. Vil du med ind? Så går du med ind. Prøv at se her. Så går vi lige ned en gang. Yes! Sådan, vi overlevede. Fedt. Men I kan se. Hov, der var så en, der døde. Ups. Men I kan se. Det hernede, det bliver sådan en lille form for hop. I kan se. Og der er folk hernede, der allerede er glade for min hop. Det er sindssygt dejligt. Det skal nok blive rigtig godt. Det håber jeg i hvert fald. Men nu skal I se her. Så har jeg lavet sådan en poolområde, ikke? Og der er sat noget vand. Alt det her, det er en sourceblock vand. Man kan ikke bare sætte det op på toppen, og så løber det ned. Det kan man ikke. Så alt det her, det er en spand vand på hver af de her blok, der er sat. Og så kan man gøre sådan her, så kan man komme ned. Ah, så vil vi så ikke komme videre. Men hernede, der skal vi have poolen, ikke? Vi skal have poolbody hernede, venner. Det er det, vi skal. Altså, vi skal se, om vi kan bygge en... jamen, jeg har sgu ikke plads til det. Jeg har ikke rigtig... Ja, okay. Tak. Fint. Det er rigtig pænt, eller? Men det er meningen, vi skal have en pool hernede, ikke? Og det tænker jeg, at vi godt kan udgrave lidt til. Lad os prøve at se her. Vi skal jo sørge for, at det bliver den mandige el-logoet. Og hvis nogen af jer har set Tom Keens sidste video, hvor han leger sådan en sulten kunstner, der maler, der har han prøvet at male mit logo, og det var altså ikke helt nemt for ham. Det blev jo ikke den mandige el, det blev den retarderede el. Og det var da meget sjovt og sådan, ikke? Så det, jeg vil bestræbe mig på i dag, det er, at jeg vil lave noget andet end en retarderet el. Jeg vil prøve at lave mit logo så godt som overhovedet muligt. Og det må vi se, om vi kan. Lige nu gør vi plads til det. Lad os prøve at se her. Vi skal jo have... Det er jo sådan... Logoet er sådan aflang, kan vi... Ja, så skal jeg væk med det der. Jeg har ikke plads. Jeg har ikke plads, venner. Jeg har ikke plads til jeres gaver. Det er ikke så godt. Og folk, de sender bare moneter til jer. Tusind tak til alle dem, der sender moneter. Jeg holder ikke så meget øje med chatten endnu, fordi lige nu er jeg i gang med at gøre plads til en dejlig pool herinde. Det skal nok blive godt, venner. Det skal nok blive godt. Åh, ja. Lad os prøve at se her. Vi vil ned, at det kan godt være, I ved det. Det er ikke alle, der kan komme det. Vi skal sørge for at udvide den her vej også. Lad os prøve at se. Sådan der. Fordi poolen skal jo være lidt bredere, ikke? Der skal være plads til det her elge-logo, ikke? Sådan her. Yeah, baby. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Det skal det nok. Forresten, jeg var også inde på friheden her forleden. Det ved jeg, hvis nogen af jer bemærker det, så var jeg inde og optage noget sammen med Brian og Molle og Saki og Gex. Det kan I glæde jer til. Det kommer på Brians kanal. Så er der ikke sagt for meget og heller ikke for lidt. Det skal nok blive godt. Så hold øje med Brians kanal. Der kommer i hvert fald et på fri... Hvad er det? Frihed afsnit. De der på fri fod. Det er det, det hedder. På fri fod. Der kommer i hvert fald et afsnit, hvor Elibassen han er med. Og den gode Saki. Og den gode Gex. Og det skal nok blive rigtig godt. Det glæder vi os meget til alle sammen. Jeg glæder mig meget til at se, hvad det er blevet til. Så det skal I glæde jer til alle sammen. Det. Hold øje med Brians kanal. Så bliver jeg glad. Det bliver jeg glad for. Okay. Lige nu, der tror jeg, jeg er nødt til at have mit logo op. Sådan ved siden af mig. Måske skulle jeg i virkeligheden have sat det op på min anden skærm, så jeg kunne sidde og kigge på det. Det havde nok været rigtig smart. Så langt tænkte Elgebasse ikke. Men det kunne være, at han skulle gøre det. Flux skulle gøre det, måske.
Lad os prøve at se her, venner. Nu skal vi se. Vi skal lidt ind her. Det skal være sådan, når man står her, så kan man se starten på alien. Jeg tænker, hvis vi starter sådan... Okay. Du gik lidt i vejen. Det er også okay. Fint nok. Vi skal have sådan... Vi skal starte på elgemulen. Det er en mule. Okay, vi starter med at gøre plads til elgemulen her. Godt. Lad os prøve at se. Der er måske... Har vi fjernet for meget allerede? Det må vi lige se. Lad os prøve at se. Så kan vi starte med en elgemule den vej her. Godt. Så kan vi måske lige gå lidt op her. Hvad laver du, din bandit? Prøv at høre her. Vi er lige i gang med nogle meget, meget vigtige elgeting her. Det kan være, at vi i virkeligheden lige skal gøre plads sådan her, så vi kan sætte en blok ned. Ej, vi skulle ikke have solgt de der. Vi skulle simpelthen ikke have solgt de der iron blocks. Dem skal jeg bruge nu. El, du er komplet tumpe. Du er en komplet tumpe. Hvorfor har du solgt dem? Nej. Nu må vi hen. Nu, venner, vi skal... Vent, jeg ved det. Vi skal signalere, at jeg er rig. Vi laver diamantalien. Vi laver diamantalien. Sådan. Sådan. Så er vi reddet. Sådan. Vi laver en diamantel her. Er det her, I skal tænke på, det er mulen, ikke? Nu skal vi så sørge for, at den går lidt ud heroppe, måske. Gør vi lige sådan her. Ja. Hvad siger du, abedreng? Er det bare abetastisk, eller hvad? Jeg tror nok lige, det er abetastisk. Hvis jeg var en abekat, så ville jeg synes, at det her, det var abetastisk. Sådan der. Lad os prøve at se. Nu skal vi så sørge for, at vi rammer. Jeg tror, den her skal være 3. Sådan der, ja. Ej, det bliver en kæmpe pool, den her. Jeg er næsten lidt bange for, at den måske bliver for stor. Det må vi se, om den gør. Lige nu skal vi lige prøve at se, om vi kan placere nogle næsebor. Nogle næsebor. Okay, vi er nok lige nødt til at udvide den her. Og så er vi nok nødt til at gøre sådan der. Ja, det tror jeg, vi bliver rigtig glade for, det der. Lad os prøve at se. Og så skal den her... Der. Rigtig godt. Lad os lige prøve at få nogle diamantblokke på. Sådan her. Fordi nu skal det ned. Jeg skal nok sætte logoet op på skærmen, så I kan se den. Så I ligesom kan se det samme, jeg kan se, ikke? Fordi lige nu, der er vi i gang med at lave en diamantel. Diamantel, det bliver man glad for. Det gør man. Der er ikke noget, der varmer så godt indeni som diamantel. Overvej en el. Så overvej en diamantel. Kan I ikke godt se det for jer, venner? Det er bare så pivfrækt. Okay, lad os prøve at se her. Det er det nederste af det. Nu skal lige det. Hvor skal næsebordet være? Lad os prøve at se her. Nu prøver vi lige. Den er 2 bloks. Den er 3 bloks her. Okay. Så næsebordet skal være der. Og... så meget skal vi ikke fjerne. Sådan der. Næsebordene skal være der, ikke? Det er det nederste af det. Hvorfor skal næsebordene være, venner? Bare for at flashe vores rigdom, så tror jeg måske, vi går med den her. Ja, det er frækt. Sådan. Ej, den bliver god. Det bliver godt, det her. Men venner, jeg tror lige, jeg vil skynde mig og mine lidt mere her. I skal nok få lov til at se mine-processen her, men så vil jeg bare lige speede det lidt op, fordi jeg tror godt, det kan komme til at tage lidt tid, nemlig. vi kan ikke lave det videre den her vej. Nej, vi skal lave poolen meget mindre, hvis det skal være en pool, den her. Vi er simpelthen helt ude her. Prøv at se, vi kan ikke komme længere den her vej. Det er jo en katastrofe, venner. Kan vi rent faktisk lave en el, der er lille nok, til den kan ligge på det her område? Det er vi nødt til at finde ud af. Okay, jeg giver mig en gas med det. Jeg prøver at gøre et forsøg.
Okay, venner, jeg lavede et omrids, og det kan godt være, at det rent faktisk bliver ligesom Charlie. Altså en lidt lettere retarderet el. Men skal vi ikke prøve at fylde hullerne ud engang her? Lad os prøve at se. Vi skal jo have den her sådan dejlige diamant el. Lad os prøve at se her. Jeg ved godt, det ikke bliver sådan 100% sådan, som logoet er, men det er der ikke så meget at gøre ved. Nu skal vi prøve at fylde det ud engang, og så se, hvordan det bliver. Det kan godt være, at det bliver meget godt. Det kan også være, at det bliver fuldstændig af Helgoland til. Nu prøver vi at se her. Lad os prøve at se en gang. Der. Det er nogle næsebord, det der. Det er også fint nok, ikke? Sådan der. Godt. Så prøver vi at gøre sådan her. Det eneste, der er lidt noget møg, det er, at vi er helt inde med den her væg, og vi ikke kan fjerne mere. Så får vi en dirt væg hernede. Åh nej, det har du bare ikke gennemtænkt, det der. Men det er der ikke så mange, der ved. Nu prøver vi at bygge poolen. Er den dårlig, så må vi rykke den. Så det er det eneste. Det er det eneste. Det, vi har det her, det er, vi har arbejdet med. Ham der, han er lidt irriterende. Han kunne godt lige gå væk. Giver du gå væk? Kan jeg smide det ud af mit plot? Tak. Det var pænt af dig. Det var pænt af dig lige at flytte. Og her, hvor er jeg nu? Der kommer øjnene så. Der skal vi så, lad os prøve at se. Der skal Elie have et rigtig fint øje. Kan vi lige måske arbejde udenom øjnene en gang? Lad os prøve at se her. Det kan også være, vi skal have, lad os prøve at se. Der er en pupil der. Så skal vi have en anden farve rundt om. Jeg tror bare lige, vi gør sådan her, bare for at markere, at der er noget andet, ikke? Nu prøver vi at se her. Det er den rige el, det her. Sådan. Det bliver helt tosset, det her. Det bliver helt tosset. Okay, vi har nogle flere diamantblokke. Sådan der. Okay, skal vi lige markere her. Sådan der. Yes. Godt. Gør vi sådan her. Yep. Yep. Okay, det er okay. I kan godt se, det ligner lidt en el, ikke? Ja, det er en lille el. Den har en kæmpe mule og et lille hoved. Jeg er fan. Det kan vi godt lide. Det man skal have en kant på den, ikke? Det eneste problem, jeg har med den, det er, at vi nok burde rykke den en blok længere herover af. Og grunden til, at vi burde det er fordi, at den her væg kan vi ikke fjerne på os af. Så vi vil have en dirt væg. Og det er vi ikke interesseret i. Så det, jeg lige gør, det er at sige vupti, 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 og så er den her ligesom flyttet. Så vupti, vupti, vupti. Og vupti, venner, så er den rykket. Og lige nu, der kan vi rent faktisk gøre sådan, at vi kan putte en væg her. Der er masser af plads, vi kan have en væg her, og stadig have en kant her. Og det samme med de andre steder, venner. Skal vi ikke prøve? Hvis jeg nu får fat i en masse iron blocks, så tror jeg rent faktisk, vi kan få det her gulv til at være rigtig, rigtig nice. Så det vi gør nu er, at vi skynder os lige op i huset en gang. Har vi, lad os prøve at se her. Jeg ved ikke, om vi har flere iron blocks. Hvordan er vi kommet ud? Det er her, vi kommer ud. Godt. Så skal vi op i nogle kister. Lige præcis. Så skal jeg bare se her. Så går vi lige ind med nogle ting her. Ind med alt det jord der. Sådan der. Ind med det der. Godt. Og så skal vi over og mine en masse dejlige jern. Lad os prøve at se warp. Og så skal vi prøve at se her. Titan, den har 40% iron blocks. Og det vil vi meget gerne have. Hov, der er nogen, der har været i gang her. Kan vi flyve her? Det kan vi. Yes, fint. Godt. Vi skal bare have nogle af de her iron blocks, som jeg har prøvet at sælge, ikke? Godt, godt. Nu prøver jeg bare at gå sådan her. Jeg ved godt, det er super mørkt og sådan. Men det er lige meget, venner. Det er jo lige meget. Det er vi ligeglade med. Fordi vi skal bare have dejlig jern til Elie-basse. Elie skal have jern, og det bliver sindssygt godt. Og venner, hvis I så tænker, at jeg ikke læser chatten. Jeg er ked af den. Jeg koncentrerer mig så meget om, at jeg skal prøve at lave den her pool. Så alle de beskeder, der kommer i chatten, jeg får ikke sådan lige bidt mærke i dem. Jeg ved godt, der er en masse søde mennesker, som bare gerne vil have, at jeg kommer hen, og så vil give en donation og så videre. Og men det er også ærgerligt. Men lige når jeg sidder op til jer, så er jeg ikke så opmærksom på chatten. Ellers så plejer jeg sådan lige at kigge, om der, hvad der sker i den chat der. Det kan så godt være, at man ikke lige tror på det, men den er altså god nok. Jeg prøver altså at holde øje med den, og så lige se, sker der noget, Elie skal forholde sig til, og det gør der ofte. Så ja, nå, lad os prøve at se her. Nu samler vi det her dejlige, dejlige hjernebasse. Hjernebasse, det lyder slet ikke forkert. Nå, men vi samler hjernebasse, sådan der, og vi har en masse, vi har nogle gode stacks nu efterhånden. Sindssygt lækker. Og det er altså mega godt med denne hakke, for så kan vi bare samle ting og sager, uden at det er noget problem. Sådan der, godt. Lad os prøve at se her. Plot, og så home. Folk, de prøver rigtig at købe her. Aha. Ja. Kan jeg komme ned her? Sådan. Fint. Sådan. Så går vi ned igen. Lad os prøve at se her. Kom så. Nu skal vi skal herind. Yes. Og der er godt nok mange herinde efterhånden. Okay. Nu skal vi have en kant på rundt her. Lad os prøve at se. Sådan her. Prøver vi prøver lige at lave gulvet rundt her på poolen, ikke? Sådan der. Ja. Det er kun gulvet, vi laver lige nu. Lad os se.
Den der kan vi godt rykke, ikke? Jo, så kan vi godt lægge den her her. Fint. Godt. Lækkert, lækkert. Aha. Og det derinde, det kan vi også godt fjerne sådan der. Fordi så kan vi nemlig få jern her også. Så matcher det. Super fedt. Så gør vi sådan der. Går to ud den anden vej her. Vi må lige se, hvordan det bliver. Lige nu er vi i gang med at lave den her dødsens lækre elgepool. Og er vi utilfredse med nogle af materialerne, så må vi ændre dem efterhånden. Lige nu, der er det en start. Jeg tænkte, det kunne være sindssygt sjovt. Eller, det er måske ikke sådan, haha, sjovt. Måske for jer, der tænker sådan, hold da kæft, ham el, han kan godt nok ikke bygge, bare. Han er godt nok kæmpe fjols. Så kan det godt være, det er sådan, haha, sjovt for jer, ikke? Men ellers så tror jeg bare, det er sådan en meget sjov proces at være med til. Så kan I ligesom se, hvordan jeg kom frem til det her resultat, hvor godt eller hvor dårligt det end måtte være. Og sådan er de. Lad os prøve at se her. Sådan her, yes. Godt. Det vi så skal have, det må gerne være lidt højere, lad os prøve at se. Så gør vi sådan her. Godt. Prøver vi lige at fylde et lag mere på her, og så se, hvordan det ser ud. Det kan godt være, at det ikke var sådan super smart at fylde det ud derinde, fordi der skal være en væg. Men det kan vi jo så ændre. Nu prøver vi bare lige at lave kanten rundt til poolen her. Så kan vi altid fylde den med vand senere. Lad os prøve at se her. Ja, her. Og jeg tror, vi skal have lavet det om. Det der er her, det finder vi ud af. Sådan her. Godt. Super lækker. Nej, den skal ikke være der. Sådan der. Fino bambino, som alien plejer at sige. Godt. Abedreng, du står sindssygt dårligt, min ven. Du er meget velkommen hos Elge, men du står virkelig dårligt. Det er et dårligt sted at være AFK. Det er det altså. Ender med, at vi er nødt til at drukne abe i elgebølen. Sådan her, okay. Lad os prøve at se. Gør vi sådan her. Godt. Lad os prøve at se her. Så har vi sådan en god højde på, ikke? Så skal vi bare have nogle vægge og sådan noget på. Så skal nok... Abedreng væk? Abedreng er væk. Sådan der. Godt. God abedreng. Fint. Så hvis vi får nogle vægge på og noget vand i, så tror jeg faktisk, at den her elgepøl, den bliver sindssygt smækker lækker, mand. Ej, altså. Vi skal have nogle rigtig flotte ting på højden. Det kan jeg godt sige jer. Det bliver godt. Åbn døren, DME. Må vi komme ind? Luk mig ind, DME. Thomas Juhl, bare TPA. Nej, han TPA'er bare alle ind ham der. Så folk kan komme ind. Vi skal have en væg på herinde. Hvad for en form for væg skal vi, lave en... det kunne være så fræk med guldmotiver måske. Nej, jeg ved, hvad vi skal have clay. Vi skal have pink clay. Det er det, vi skal. Kan vi ikke købe det egentlig? Så behøver vi ikke gå ud. Lad os prøve at se her. Så trykker vi shop. Sådan der. Jo, vi kan købe. Det kan vi købe, ja. Det skal nok blive godt, det her. Så kører vi magenta clay. Lige præcis. Og så skal vi bare købe 64 her. Sådan, det er skide godt. Sådan. Godt. Rigtig fint. Så lad os prøve at se her. Lad os prøve at sætte en væg på. Der skal være en væg her, ikke? Den skal gå hele vejen rundt her. Godt. Lad os se. Sådan der. Godt. Vi skal have sådan en dejlig væg rundt her. Og det vi så kan gøre heroppe, der er vi nødt til at gøre sådan her. Der. Fordi vi kan ikke grave længere den vej. Så det vi gør er, at vi skynder os at gøre sådan her. Fyld den op herover. Godt. Sådan der. Så kan vi altid lægge noget mønster ind senere hen. Det kan vi nemlig. Det skal nok blive skigodt, venner. Skigodt. Prøv at se her. Sådan der. Det er godt, at vi lige skal have en torch på her. Skal vi se her. Og så vil jeg gerne have en torch på. Her faktisk. Sådan der. Så bliver det skigodt. Lad os prøve at se her. Den bedste farve bliver der skrevet til mig. Det er helt rigtigt. Det er nemlig den bedste farve. Meget mandig farve. Sådan her. Godt. Gør vi sådan her. Lækker, lækker, lækker. Aha. Jeg er spændt på, hvordan det her poolrum bliver. Det skal nok blive godt. Og lige snart vi er sådan semifærdige med rummet, eller i hvert fald har fyldt det ud, så det ikke er sådan super kedeligt, så kan vi lukke folk ind, og så kan vi rigtig blive disset for vores byggeskills her. Og det er også okay. Det skal der også være plads til. Sådan der. Og hjælp, jeg sidder fast i ME. Hvis du er inde i min bygning, og du har valgt at komme ind, eller få teleporteret dig ind, så er du lidt selv ud om det, min ven. Fordi sådan er det. Det kunne godt være, at vi skulle have haft en kant rundt hernede. Kunne det ikke? Det tror jeg næsten. Det skal vi nok arbejde lidt med på, at vi skal få en kant rundt. Det vi skal nu, det er, at vi skal fjerne det her stykke jord. Og så prøve at lægge en dejlig lyserød farve ind. Det tror jeg lige at gøre, venner. Okay, venner. Så har jeg simpelthen fået sat vægge på. Prøv lige at se her.
Jeg synes selv, det er blevet pivfrægt. Nu skal vi bare lige sørge for at få lyst sådan ordentligt op. Lad os prøve at se der. Det må gerne være sådan lidt symmetrisk, den måde, det er sat op på her. Så den der kan vi måske undvære. Sådan der, godt. Og hvad gør vi så herover? Der sætter vi... Det bliver selvfølgelig svært at gøre det symmetrisk herover, og de her har allerede problemer med at komme op af poolen, kan man se, ikke? Og det er jo lidt problematisk. Der kan det godt være, at vi måske skal have nogle stiger herover eller sådan et eller andet. Det må vi lige prøve at se. Lige nu skal vi koncentrere os lidt om loftet, og der kunne jeg godt tænke mig, hvis vi inkorporerede det her, fordi det ville gøre mig rigtig glad, hvis vi kunne putte det rundt i kanten her på en eller anden måde. Der kunne vi måske starte. Lad os prøve at se, vi har nogle stairs her. Måske kan vi rent faktisk købe nogle flere af dem. Lad os prøve at se. Smid lige alt det her jord, fordi det skal jeg simpelthen ikke bruge. Sådan der. Godt, godt, godt. Og så går jeg ind i min shop her. Jeg skriver shop her engang. Nu skal jeg se. Så skriver vi shop. Så tager vi træ og blomster. Og så skal vi købe acacia wood, hvis den vil tillade det. Acacia, yes. Så køber vi 64 af dem. To gange. Sådan der. Sådan der. Kan vi gøre sådan der? Yes, det kan vi. Fint. Og så hvis de lige går lidt væk fra den her, så kan jeg rent faktisk få lov til at lave nogle stykker af dem her. Og så bliver jeg jo rigtig glad. Godt, nu skal vi prøve at se her, hvordan kan vi gøre det her bedst muligt? Lad os prøve at se her. Sådan der, så laver vi den her rundt i kanten her, ikke? Fordi så er der ikke så meget jord, vi skal fjerne. Så laver vi lige sådan en fin kant her. Aha, der. Åh nej, væk med den. Nu tager vi lige øksen. Den mandlige L, at. Enten ad eller at. Jeg vælger og håber på, at han skriver at, fordi han ville være så ked af det, hvis folk sagde, Adel, dit poolområde, det er gysligt. Vi hader dit poolområde. Aldrig har vi set noget så grimt. Det gør ondt i vores øjne. Au. Det kan selvfølgelig godt være, at de siger det. I don't know. Prøv at se, så har vi en kant rundt her. Det vi så skal sørge for, at vi skal lave, så skal vi prøve at, hvad det hedder, lave noget heroppe. Det skal nok blive godt. Sådan her. Sådan, så gør vi plads heroppe, ikke? For vi skal ikke have jord heroppe, nemlig. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være heroppe. I don't know. Det må vi finde ud af. Sådan der. Godt. Vi mixer nogle materialer, så måske ikke er de allerbedste. Men det skal nok blive rigtig godt, venner. Så hvis vi lige får fjernet alt det her jord, så tror jeg, at vi får et rigtig godt resultat. I don't know. Jeg håber det. Hvis vi kan få noget uld, måske. Jeg ved ikke, om vi kan få uld. Ellers må vi lege med clay. Så må vi mixe noget clay af en eller anden art. Lad os prøve at se. Jeg kunne godt tænke mig sådan et fint mønster. Sådan der. Godt. Så er det væk. Okay, lad os lige prøve at se. Shop en gang her. Hvad kan vi få inde i shoppen? Vi må lege med stenklæde. Det er 100p. Okay, så det jeg skal have gjort, jeg skal have tømt mit inventory. Og så må vi lege med noget klæde. Okay, venner. Vi har nogle forskellige ting her. Nu skal vi prøve at se, om vi kan mixe det. Lad os prøve at se her. Der. Det kan godt være, det bliver... sindssygt skrald. Det er der kun én måde at finde ud af på. Det er simpelthen ved at prøve sig frem. Så vi må se. Det kan være, at vi tænker, wow, det er det bedste loft, vi nogensinde har set. Det kan også være, at vi tænker, det her, det vil jeg simpelthen aldrig nogensinde se på mere. Det er det grimmeste, jeg nogensinde har set. Og så må vi jo forholde os til det. Nu prøver vi at mixe det. Se, hvad der sker. Det kan kun gå galt. Det er det værste, der kan ske. Det er jo ikke så slemt endda, kan man sige. Det var den der, og så er det den her. Det er faktisk meget nemt rotation at gøre det på den her måde. Det bliver sikkert totalt forvirrende at se på. Jeg glæder mig meget til at se det. Og se, hvor flot det bliver. Grimt bliver det jo ikke. Nej, Helge har lavet det, så bliver det ikke grimt. Sådan der. Nu må vi se. Folk skal nok fortælle mig, hvis det her det er noget værre skrald. Det kan jeg love jer for. I plejer ikke at være blege for at sige, nej, hør hård, Helge. Det der, det ligner da, hvis det er en mild gang diarré, jeg havde i går. Og så siger man jo tak, tak som byder. Det er fint. Nu prøver vi at se her. Yes. Kom så. Og så tager vi den her. Yes. Det skal nok blive rigtig interessant at se det her loft. Jeg glæder mig meget til det, venner. Håber også, I glæder jer til at se det færdige resultat. Og se, hvor gysligt det kan være. Det er flot, mand. Sådan, det beholder vi. Det kan jeg faktisk godt lide. Nice. Det beholder vi, venner. Sådan. Så har vi poolområdet her. Så skal vi bare fylde med vand, og så kan vi have poolfest. Lad os prøve at se her. Det er faktisk et
et værre helvede at fylde det her med vand. Det er det faktisk. Men jeg tænker, skal vi ikke bare få folk herned og lade dem lege noget poolfest? Sådan her. Nu skal I bare til her. Lad os se. Nu går vi op og åbner op for folk, og så kan folk komme ind og lave poolfest. Sådan der. Kom så. Værsgo. Værsgo. Kom ind. Kom ind. Mens folk går ind og laver poolfest dernede, så vil jeg lige warpe over. Jeg vil lige gå til... er det hoppen, eller er det... I don't know. Spawn. Spawn. Så vil jeg lige gå til spawn, bruge de her Ebola-keys, måske få nogle keys for mine kids, og så går vi over og laver en sindssyg poolfest. Eller, vi ser, om folk vil være nede i poolen uden vand i, fordi det er altid hyggeligt med det. Godt, lad os prøve at se her. Ebola-keys. Men lad os lige starte med nogle kids her. Kid, Titan. Sådan der. Kid. Hvad var det for nogle flere kid, vi havde? Kid Legend. Sådan der. Your image was a full place in Kid on the Floor. Okay, så var der så folk, der fik sådan en god oplevelse der. Sådan, det er også fint. Vi har 16 Ebola-keys. Sådan. Ebola. Fail. Sådan. Monizas. Vildere Monizas. Hurtigere Monizas. Sådan her, jeg spammer dem. Sådan, jeg spammer dem. Og hvis vi skal vente åbenbart. 10.000. Nej, 10 millioner. 10.000. Og så mener jeg bare 10 millioner. Det er også fint. Jeg vandt ingenting. Kom så, hurtigere. Jeg vandt et superæble. Kan vi... Lad os lige få nogle ting væk. Vi behøver ikke alt det her clay lige nu. Sådan der. Ja, kan I tage det? Tak skal I have. Fordi hvis jeg nu får noget herfra, så kunne jeg godt tænke mig det. Jeg fik blandt andet superæble, som jeg så ikke fik lov til at få alligevel. Sådan der. Godt, jeg vandt ingenting. Sådan der. Godt. Ja. Lucky key. Okay, så tager vi lucky key. Super sax. Super key. Game gem key. Super pickaxe. Super key. Okay, vi fik en mythical key, en gem key. Sådan. Lad os prøve at se her. Vi har mythical key. Der fik vi en pufferfish. Meget glad for den. Gem key. En charm bullet. Okay, lad os komme hjem. Lad os prøve at se her. Plot. Plot H. Og så lad os se, om folk er med på den vildeste poolfest dernede. Kom så. Lad os se her. Sådan her. Godt nok. Så er der poolfest, venner. Ja, yeah, poolfest. Hvorfor holder I ikke fest? Nej. Kom nu. Vi skal ned og holde poolfest. Jeg kan godt fylde lidt vand i, hvis I synes, der mangler lidt vand. Nu skal jeg se. Jeg laver lige noget vand her. Godt. Så, værsgo. Poolfest. Woohoo. Yeah, poolfest. Sådan der. Sådan. Så skal vi have poolfest her. Yay, poolfest. Woohoo. Jeg synes faktisk, at loftet er blevet ganske udmærket. Vi skal nok have pyntet væggene lidt op, men jeg synes, det er ganske udmærket. Så det skal nok blive godt. Og med det sagt, venner, så står jeg her og der poolfest sammen med alle mulige andre, og så vil vi bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I er nødt i afsnit, husk at smide et kæmpe like, så bliver jeg super glad. Jeg troede lige, det var Sakke, men det er DKSVN. Okay, ikke. Undskyld, jeg vil ikke. Det er lige meget. Tak, fordi I så med. Nød i afsnit, smid et like, kunne ikke lide dislike. Ellers så ses vi næste gang. Oh yeah, baby. Hej, hej.